Nå, så var det 2 point til Puk Elgård. Super. Her kommer den sidste. Det er Pernille Sarbo. Hun ligner en anden. Men hvem? Hej. Pas på, hvad du siger, for det er jo et rigtigt menneske, Puk. Jamen, jeg kan se det. Ja, det kan du da. Hvem ligner hun? Det ligner da mig. Ja, det er det, hun gør. Og ved du hvad, vi har snakket med den søde Pernille i dag. Pernille, hun er kunstner på Bornholm, Pernille Sarbo. Var det hyggeligt. Og for 19 år siden til et halvbært ben, så starter det her, da hun første gang får at vide, at hun ligner dig. Og så tænker hun, at det er bare en eller anden skor replik, ikke? Der ligner Puk Elgård og så videre. Men flere der så, sidenhen er der flere og flere, der har sagt, at hun ligner dig. Ja. Hvilket så også betyder, at hun har valgt at deltage i et slag af Se og Hørs lookalike-konkurrence eller et eller andet. Okay. Eller også er det måske, hvis det er 19 år siden,